statsminister Lars Løkke Rasmussen, V, tager det personlige brev, som han har modtaget fra USA's præsident Donald Trump før næste uges NATO-topmøde, til efterretning. Men han mener, at USA kigger alt for snævert på, om Danmark opfylder NATO's målsætning om at bruge 2% af bruttonationalproduktet på forsvar. Danmark når ikke 2%. Danmark var i 2017 på en 19. plads over NATO's 29 medlemmer i forhold til hvad det bruger på forsvar og forventer i år at nå op på at bruge 1,21% af BNP. Med forsvarsforliget, som tilføjer 12,8 milliarder kroner over den 6-årige forlisperiode, når Danmark op på 1,3% i 2023. USA brugte i 2017 3,57% af sit bruttonationalprodukt på forsvar, imens NATO-landene minus USA brugte i gennemsnit 1,45%. Både i forhold til antallet af indbyggere og når det gælder det internationale engagement, er Danmark i særklasse, lyder det fra statsministeren. Læs også, Trump i brev til Løkke, brug flere penge på forsvar. Jeg blev ikke overrasket over brevet fra Trump. Brevet har et ensidigt fokus på militærudgifter i procent af BNP. Danmark tager et stort ansvar i forhold til det internationale generelt, og i forhold til NATO i særdeleshed, udtaler Lars Løkke Rasmussen. Trump anerkender Danmark. Brevet fra Trump er et af mindst 10, han har sendt til lande, som hverken opfylder NATO's målsætning om at bruge 2% af bruttonationalproduktet på militær, eller som forventes at nå målet inden 2024, deadlinen som NATO-landene er blevet enige om. Brevet fra den amerikanske præsident indledes med ros, men kritiserer også Danmark for at investere for lidt i sit forsvar. Foto, DR Nyheder, i brevet, som DR Nyheder har fået aktindsigt i, er ordlyden mindre skarp end i brevene til for eksempel Tyskland og Canada. Men den amerikanske præsident understreger dog, at han har svært ved at se, hvorfor rige lande som Danmark ikke kan overholde aftaler indgået i NATO. Vi anerkender, at Danmark har øget sine udgifter til forsvar, skriver han. Men der er ingen forklaring på, hvorfor USA fortsat skal dedikere flere ressourcer til forsvaret af Europa, når kontinentets økonomier, inklusiv Danmarks, har det så godt, skriver han. Byrdedeling kræver reddet penge. Donald Trump skriver også, at USA sætter pris på Danmarks uvurderlige bidrag til NATO-missioner, deriblandt den britisk ledede i Estland, hvor 200 danske soldater er med til at vise Rusland, at NATO forsvarer de baltiske lande. I dette henseende sætter I et eksempel for andre allierede. Vi sætter også pris på de investeringer, I gør for at anskaffe jeres moderne højkvalitetsudstyr, deriblandt fra USA, skriver den amerikanske præsident. Læs også, NATO-chef roser Trump for opsang til medlemslande. Han understreger dog, at det ikke er nok at forbedre kapacitet og rejse afsted på missioner. Byrdedeling indebærer også at redde penge investeret i forsvar, skriver præsidenten. I brevet gentager han en formulering, som også har indgået i breve til andre lande, om, at der er stigende frustrationer over for lave forsvarsinvesteringer blandt NATO-allierede. Ikke kun i den amerikanske regering, men også i kongressen, skriver han. USA er i stigende grad uvillig til at ignorere Europas manglende evne til at overholde fælles sikkerhedspolitiske forpligtelser, skriver han.
Løkke. Vi kan godt være vores bidrag bekendt. Statsminister Lars Løkke Rasmussen fastholder den argumentation, som han forventes at tage med til Bruxelles, når NATO's stats- og regeringschefer mødes i næste uge. Nemlig, at godt nok bruger Danmark kun ca. 1,2% af bruttonationalproduktet på forsvar, men den indsats, Danmark leverer, er til gengæld stor i forhold til landets størrelse. Samtidig giver Danmark 0,7% af bruttonationalindkomsten i udviklingsbistand. Det er ifølge statsministeren også et bidrag til stabilitet og sikkerhed. Læs også, overblik frygten for Rusland, NATO-lande bruger flere penge på forsvaret, vi kan godt være vores bidrag til den fælles sikkerhed bekendt, og Danmark tager til NATO-topmøde i næste uge med ryggen rank, lyder det fra statsministeren. Han henviser til Danmarks nye forsvarsforlig, som for første gang siden den kolde krig hæver forsvarsbudgettet. Når ikke NATO-målsætning i alt 13 lande ud af NATO's 29 medlemmer forventes ikke at nå målsætningen om at bruge 2% af bruttonationalproduktet på forsvar inden 2024 deadline. Det er Belgien, Canada, Danmark, Holland, Italien, Kroatien, Luxembourg, Norge, Portugal, Slovenien, Spanien, Tyskland og Ungarn. Af dem er det nu bekræftet af 10, nemlig Belgien, Canada, Danmark, Holland, Italien, Luxembourg, Norge, Portugal, Spanien og Tyskland, har modtaget et personligt brev fra Trump inden NATO-topmødet. Kilder, DW, TBC, med det nye forsvarsforlig investerer vi 20% mere i militæret og øger rammen til internationale operationer med 50%, siger Lars Løkke Rasmussen. Brevet er mildere end tyskernes med brevet fra Donald Trump er Danmark kommet med i klubben på mindst 10 lande, som den amerikanske præsident lægger særligt pres på op til NATO-topmødet onsdag og torsdag i næste uge. Den inkluderer også Belgien, Canada, Holland, Italien, Luxembourg, Norge, Portugal, Spanien og Tyskland. Læs også, Trump vil fordoble forsvarsudgifter hos NATO's medlemmer. Brevet til Lars Løkke Rasmussen følger de andre breves skabelon, siger Christian Søby Christensen, seniorforsker ved Center for Militære Studier på Københavns Universitet. Det starter med at rose Danmark for nogle af de ting, vi gør godt, ud fra hvordan man bliver bedømt i NATO. Det understreger så, at det kan være meget fint, men at det ikke er godt nok, og at man forventer, at der vil blive rådet bo på det, siger han. Tonen er ikke lige så hård som dit uddrag, man har kunnet læse af brevet til Tyskland. Men det lægger sig fint i tråd med det allerede offentliggjorte brev til Norge, siger militæreksperten.